Og vi, I må meget gerne danse. Skal vi snakke gang? Så vi snakke mere? Skal I være højere? Skal I være meget højere? Skal I være højere? Er det fint? Er det fint? Det er fint, det er fint. Vi prøver et nummer, det hedder Hit the Road Jack. Vi består af vores yngste medlemmer på alle måder. Der var han ikke, altså han er jo fantastisk til at spille. Det må vi, jeg er sikker på, at I alle sammen giver mig ret. Det er Malte, han spiller trommer. Prøv lige at rejse dig op, Malte. Ja, jeg havde engang en mikrofon, så blev den væk, men nu har jeg den igen. Ja, det er nok bandets mest langhåret. Hun er bassist, og hun spiller jo, hun spiller på fire strenge, så hun er ikke så dygtig som Maja Theis. Men vi kan nu godt lide hende. Det er Sisse Date, og hun spiller bas. Vi kan se hende. Uha, som jeg lige sagde før, så har vi været ude og hitte os en korsanger. Og hun er jo fantastisk dejlig. Og hun synger jo bare helt vildt godt, så jeg er så bange for at blive kastet af penge, fordi jeg kan rigtig godt lide at høre min egen stemme. Så, men hun er i hvert fald Lene. Så har vi bandets næst dygtigste gang, guitarist. Det er Theis Lund, mine damer og herrer, han spiller guitar. Midtpunkt og forsanger Camilla Solberg. Thank you.
come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, yeah, but don't you come back no more. What you say? Hit the road, yeah, and don't you come back no more, no more.